kommet, men det er jo meget sjovt at se, at man kan finde noget. Altså, Charlotte her, hun har fundet en tand fra en dinosaur. Ja. Så nu søger vi, om vi simpelthen kan finde noget mere. Ja. Har du har ikke fundet noget endnu? Ikke nu, nej. Men jeg er måske heller ikke så tålmodig, som børnene er. Ja. Har du fundet en tand? Ja. Lad os prøve at se den.